du ikke joine mit team? Velkommen til Mongollers Gameplay. Det vil jeg bare lige gerne sige. Og så, så lader jeg min dude her til over og sige noget. Fortsæt. Er det mig? Ja, det er dig. Ja, som I kan se, så spiller vi CSS. Christian, du skulle have joinet mit team, din abe. Hold nu kæft. Det er ikke nu er du for sent. Hvor er du hen? Der. Jeg skød lige din ven i hovedet. Nå, okay, du skal lige forklare alle, hvem vi er. Ja. Hvem vi vil lave. Jeg kan fortælle dig, eller ja, måske, hvis der er mere end en. Jeg hedder, der døde du, din taber. Det gjorde jeg kraftigt. Bliv ved, fortæl, det lyder godt. Jeg fortæller jo så meget jeg overhovedet kan. Her er der en, der bruger aimbot, siger han. Hold nu kæft. Jamen det hedder han. Ja, nej han gør ikke. Han hedder aimbot Arn. Ja, Arn, hvad fuck. Hvad regner du med Arn? Nå, kom nu, fortæl dem nu. Jeg fortæller dem. Ja, men du siger bare, hvad der sker herinde. Du siger ikke, hvad vi vil lave. Vi vil lave med gameplays. Måske det er mongolagtigt. Ja, det passer meget godt til vores channel name, channel tag. Kig ind. Ja. Ja. Lad være med at skyde på mig dine venner. Ved jeg da ikke lige med? Fuck, jeg tog håbet til mig. Nej, det må du ikke have. Okay, nu hvad vil vi nu gøre? Nu holder jeg bare min mund, og så nej, det gør jeg ikke. Har du tænkt dig at skyde mig, eller vil du Nej, det gider jeg ikke. Det gider jeg ikke skyde dig. Jeg har stadigvæk kun 2 minutter. Men ja. Hej. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jamen, vi spiller. Ja, det gør vi sgu. Det gør vi stadig. Så vil jeg bare lige sige, at vi har hver især sådan lidt forskellige interesser, hvis man skal sige det på den måde. Og det vil sige, at til alle dem, der siger sådan, lol, EU Vest, eller hvor fuck I spiller, så siger jeg sådan, nej, det spiller jeg ikke. Så siger jeg, jo, det gør jeg. Nemlig, og derfor så spiller vi lidt forskelligt. Så kan det godt være, at vi laver nogle solo-videoer, hvor vi sidder og spiller selv. Og så sidder vi og spiller nogle spil, som vi selv kan lide. Der fik jeg lige one-shot headshot. Det er once in a lifetime. Den var FK, din abe. Ja, men jeg skød helt over for CTT. Nå, men stadigvæk, så lægger vi video ud for os selv og sammen, og med gæster kommer det nok også til at blive, ikke? Eller er det bare mig, der og en ting mere, vi laver en duo, en pro-noob version. Ja. Sådan hvor vi kommer til at spille vores, hvor jeg kommer til at spille LOL. Og jeg ved ikke hvad Mads kommer til. Undskyld Mads. Goddammit. Hvor jeg kommer til at være den gode til LOL, og du kommer til... Ja, det er lige rigtigt. Ja, nu er jeg bedre end ham til begge dele. Det siger vi ikke. Nemlig. Ja. Hvor blev du egentlig af? Der var du. Det er på, jeg missede dig. Jeg missede dig igen. Gjorde du? Goddammit. Jeg ved ikke hvad lavede der, ja. Så jeg bare skød random ud i luften. Nå, men selvfølgelig, jeg er professionel til LOL, og han er noob. Omvendt. Okay. Ja. Hvad kommer du så til at spille, som jeg er... Smite. God til? Ja, Smite, det kan du sgu godt finde ud af. Det skulle da ikke lige så godt som dig. Jamen, jeg skulle da heller ikke helt vildt. Nej. Så kommer vi til at spille... vi kommer til at... hvad hedder det? Vi køber nogle spil. For eksempel, hvis jeg har et spil. Og vi kan lige så godt bare fortælle vores navn. Han hedder Mads, jeg hedder Christian Don. Okay. Har vi ikke gjort det? Jamen, du har ikke sagt mit navn, har du? Nej, det ved jeg ikke. Goddammit. Så kommer vi til at gøre sådan, at vi køber nogle spil. For eksempel, at nu siger vi, at jeg har et spil. Og Mads, han har ikke det spil. Og så kan det være, at han køber det for, at vi spiller det sammen. Altså, hvis man kan spille flere mand. Ellers så giver det ikke nogen mening. Raised up money. Og så lige omvendt. Hvis han har et spil, og jeg ikke har det, så køber jeg det. Og så er det bare sådan, yeah! Headshot.
For eksempel har vi tænkt på Diablo 3, Rebirth. Netop. Og det ved jeg ikke, Borderlands 2 eller sådan noget. Måske. Hvis det er sjovt. Ja, men det er det. Det ved jeg ikke, jeg aldrig prøvet, tror jeg. Det, ligesom i Diablo 3. Man kan faktisk godt sammenligne det lidt. Lidt. Ja, men ved du, det er den samme slags spil, altså. Du kan også sammenligne Diablo 3 med RuneScape. Lidt. Hold nu kæft. Det er vel frem til, at Borderlands 2, det er et first person shooter RPG-spil. Hvilket vil sige, at det er meget ligesom Counter-Strike Source her, hvor du ser direkte ud af øjnene på ham her, den fede mand, som løber rundt med en pistol. Ja, men så er der så bare blandet en historie ind, som du så skal klare i mellemtiden. Samtidig med at du løber rundt og skyder en masse fede facts, der har vinger og alt muligt shit. Og nu bliver jeg lige skudt af en fact. Nå, men det kan man godt sammenligne lidt med Diablo 3. På grund af, der løber du bare rundt og kaster en masse lort ud på folk, og så eksploderer de. Jeg har ikke engang prøvet det lige. Men nej, jeg ved det ikke, men der er sgu da også en historie i Diablo, er der ikke? Jo, der er jo. Og du kan samle nye, du kan loot gear og sådan noget shit op fra jorden. Det er sådan set det eneste. Ja, det kan du også i Borderlands 2, og du kan også farme for legendaries og sådan noget, som du nok også kan i Diablo. Det er det eneste, du laver i Diablo. Helvede. Jamen, det er det også i Borderlands, når du lige kommer i max level, eller det kommer ind på, om du har alle DLC's og så videre. For ellers så skal du til at farme rigtig mange gange. Men når du kommer i 50, så går du bare og farmer for legendaries. Og det er OP-våben, der kan noget specielt. Det kan jeg godt fortælle jer. Der er noget vest. Det tror jeg nok ikke, ja. Og så har vi et lille problem her. Har vi det? Ja. Men det har vi så ikke alligevel. Har vi ikke? Jo. Jeg ved bare ikke, hvor lang tid vi har filmet. Det er det eneste problem. Ja, lige meget. Klipper bare det. Ud til livet. Voldtaget. Hvad? Voldtaget. Jeg kan ikke høre, hvad ham der Slayer siger, men jeg forestiller mig altså, at han rager fuldstændig. Ej, jeg ved det ikke. Hver gang jeg har nakket ham, eller de gange jeg har nakket ham, der er han bare tændt for sin mikrofon, så det er sådan lidt. Jeg går ud fra, at han rager. På den ene eller den anden måde. Gør alle sgu da. Ja, men altså. Ikke på lige syg måde, så ham, sikkert. Lille taber. Hvad er der mere at fortælle, hvor gode computere vi har? Sådan at de kan sidde og grine af os. Grine af os? Ja, måske din, Jørgen. Din er sgu da ikke overdrevet vild i forhold til min, jo. Nej, men den er vildere. Okay, hvordan ved du det? Jeg kender sgu da godt din computer. Din er sgu da ikke vildere. På nogen måde overhovedet. Den sgu da. Hold. Den har bedre alt, altså. Alt? Alt. Det tror jeg ikke på. Du har en federe blæser, jeg har. Ja, jeg har dobbelt blæser. Hvad fuck? Vi kører begge to bærbare, bare lige sådan. Ja. Så ja. Men det er gode bærbare, inden I begynder at game. Jeg kører Asus, og han kører... Hvad kører du, Mads? Acer! Så ja, det er ikke sådan noget Mac-lort, hvor man tænker sådan, Mac er bedre end alt. Nej, Mac er lort! Nej, det må jeg ikke sige. Jo, det må så har vi Mac. Nu har vi Mac-haters på os. Nå, ja, og. Det vil jeg egentlig ikke. Dem der bruger Mac, må ikke se vores videoer. Det må I gerne, og... Nej! Det må de godt. Det er den eneste regel, jeg er enormt. Jeg skulle ligeglad med, om altså, hvem der... shit, jeg løb baglæns og ind i væggen, så jeg havde bare sådan det værste sigtekorn, og så skød jeg det i hovedet. Nå, ligegyldigt. Men alle må se vores video. Okay, bag dig din tæber. Hvad? Du er blind. Er du bare stået bag dig hele tiden? Nå, det har jeg ikke set, men jeg skød med lidt i hovedet. Det er lige meget. Fuck, han er dårlig. Nej, han er ok, mener jeg. Ja. Men, ja. Skal man lige skrive noget? Vi filmer det til YouTube. Ja. Jeg synes det er fedt, der var... Hvad fuck? Winner Team joiner, og så er det jo ingen. Der var 7 i banen, da vi startede. Nu er der 3. Hold da, jeg joinede dig. Modtaget!
For jeg spiller en af syg lige nu, synes jeg. Ja, men jeg skal bruge min kold og sådan noget. Ja, koldt det er det bedste våben i CS. Ingen Koldt og diskussion. evigt. Ja. Jeg elsker evigt. Hvor fanden var det? Han TT. Og det der, det gjorde kraftigt ondt. Men videre til skyder mig i hovedet. Nå, men nej, til vores computer igen. Så hvis Mads han siger, nu ved jeg ikke lige hvad han har for nogle specs, men hvis han siger, den er i hvert fald vildere end min, så det betyder at vi begge to kan filme Battlefield 4 på the high quality, you know. Okay, jeg rammer ham der i hovedet hver gang nu. Nu er det sådan, jeg ikke har Battlefield 4. Nej, det har den ikke, men altså det burde den kunne, hvis den er bedre, som du siger. Det kan den også. Standard. Så burde den godt kunne, så vi kan filme og spille og alt muligt forskellige, en masse spil. Så ja, hej. Christian, det er faktisk blevet en kedelig bane. Er det blevet en kedelig bane? Mm. Hvorfor det? Og kig på hvem der er inde. Ja, vi går bare rundt og leder efter dem. Ja. Men er det ikke bare den her video, der er done? Hvad mere skal vi sige, hov? Er det egentlig ikke noget med, hver onsdag laver vi en ny video? Hver onsdag? Jo, det... Og så kommer der selvfølgelig også noget flere. Det er på grund af, at ja, det er lige meget. Hver onsdag? Vi laver en multiplayer video, hvis man skal sige sådan, hvor vi begge to er med i videoen. Spiller sammen, eller mod hinanden, eller et eller andet. Hver onsdag. Det er ikke sikkert, at vi optager den onsdag, men den kommer ud hver onsdag. Ja. Så det er vist bare det. Og jeg ved ikke, kommer vi overhovedet til at finde nogle vlogs og sådan noget, alt muligt forskelligt. Måske senere hen, det ved vi ikke, men det kan godt være. Det får vi se, ikke? Okay. Nå, så synes jeg bare, vi siger sådan, vi er done. Vi er done. Moin.